Kan lige det her beat her? Skal lige høre dig. Morfar. Mama, I know you said you want a record that you can listen to. Hey yo, one time in the LBC, was cruising on the motherfucking street. It's my name, I ain't got no one to blame, but I'm a motherfucking from the streets, no one can blame. Okay, fuck, Snoop ville være smadret på det beat der. Ja. Solide. Ja. Au. Fucking fedt. Nå. Jo, what up, det er Datters 9497, det er Pami her. Mike her. Og Mike er smidt i baggrunden i dag, fordi vi har... Jeg har smidt skrammekrogen. fordi vi har fået Andreas med igen. Jo. Det er mega fedt. Vi har lige filmet en Tiger Top 5, som kommer ud snart. Men den her kommer altså ud først. Vi skal lytte til den nye Harpski single, der hedder Ludo. Andreas og jeg har ikke hørt den. Det har ham der i baggrunden. Ja, sønderen, det er derfor jeg er skrammekrogen. Den er produceret af ham, der hedder Bashir Shabi. Og han har lavet noget for Omar, og han har også lavet en mask på. Så på den måde kender I ham allerede. Det er mixet og mastereret af Anders Schumann, så jeg tænker, at lyden den må være lækker. Jeg glæder mig helt til det. Har du nogle forventninger til den, eller et eller andet, som er sådan vigtigt at sige, inden vi starter den? Kan du egentlig godt lide Iswal og de her drenge her? Ja, det kan jeg faktisk. Mm? De har nogle gode vibe, og ja, det kører for dem. Ja, det gør. Det gør det. Mega fedt. Jeg er spændt, der kommer video til den. Lad os bare starte den. Og jeg bliver nødt til lige at sige, da vi jo mødte Iswal, drengene der, til festen her, der fortæller Harpski jo også rigtig stolt, at nu kommer han solo single snart, der hedder Ludo. Hvor han jo fortæller, og det er den eneste grund til, at jeg ved det, det er fordi han fortæller, at det handler om, at han er ligesom bedre end alle de andre, det er, at han er den eneste, der slår sekseren og sådan nogle ting. Og det er jo ret vigtigt i Ludo, så du ved, jeg blev bare lige nødt til at sige det, fordi det gør jo også, at man glæder sig endnu mere til det, du ved. Bestemt. Nå, og jeg har også sagt til Mike, at han må ikke sige, om han kan lide sangen eller ej, for det skal være sådan helt neutralt fra start af. Er det ikke rigtigt? Det er fair nok. Nå, lad os høre den. Ja. Det var intro og omkvæd, og egentlig gerne bare høre dig, Andreas, hvad du tænker om det, du har hørt indtil videre. Jeg kunne godt lide det. Der var, hvad skal man sige, nu er der, du snakker om det med, at han slår en sekser. Mm-hmm. At han siger, at jeg slår en sekser hver eneste gang. Ja, så mit liv er sjovere end Ramazan. Ja. Det er jo sjovt, det er sådan noget, jeg godt kan lide, når man er sådan lidt, du ved, witty med de der ting, man skriver. Han siger, har altid et kort, for de ikke siger Uno. Nu vi lever, som om det er Ludo. Jeg synes, at det lyder rigtig godt, og igen, indtil videre, så er indtrykket, at det stærke, det er viben. Det lyder lidt som, at han mumler lidt med vilje. Altså, det tænker jeg, det er, fordi den måde, nogle af tingene bliver trukket og sådan noget, der kan det godt være lidt svært at høre, hvad der bliver sagt. Og der tænker jeg egentlig, at jeg bliver hjulpet meget af, at jeg sidder og kigger på Genius samtidig med. Men den måde, det lyder trygt, det med vilje så? Jo. Den måde, det er trukket altså, det er og sådan noget. Også fordi sådan lige der, hvor han siger, at det bare skal lyde sådan lidt, du ved, sådan, faktisk som om, du ved, han er lidt ligeglad, han laver bare lige sammen, du ved, sådan. Ja, det kan godt være. Sådan lidt sådan. Han føler det, 5000%. Ja, lige præcis, du ved, sådan. Men lækker beat, helt sikkert. Ja. Godt beat, god start, og han, som sagt, ved, han er god til sådan at sådan ligge på beat. Han er wavy, du ved. Jamen, det er ikke engang løgn. Nej. Nå, og videoen indtil videre. De der gode vibes, en masse smil, de hygger sig. Totalt chill. Nu skal vi høre første vers. Dem der spiste, dem der blødt, men hvor for mange mennesker vil være, finder for mange ansigter, jeg ikke genkender. Så de tjekker for, at de fornemme, slår de andre bare hjem til dem selv. Jeg ved, at dem, de kan, det lyder så vildt, som at kunne man.
Okay, nu kan jeg sige 100.000% sikkert, at meningen er, at det skal mumles det her. Ja. Det er man slet ikke i tvivl om. Og jeg synes egentlig også, at han gør det meget godt. Og så tror jeg, det er meget forskelligt, om man er fuldstændig forelsket i det der mumlende, eller om at man synes, det er lidt irriterende. Der er jeg sikker på, at der vil være nogen, som er i begge lejre. Ja. Også fordi nogle gange, så er det faktisk meget smart at sådan lave nogle ord, hvor man mumler dem lidt, for så hører man sangen ekstra gange for at finde ud af, hvad er det, han siger her. Det ved jeg ikke, om det er sådan lidt det, han prøver på her også i hvert fald, men... Det kan sgu godt være. Hvad tænker du, Andreas? Nu har vi hørt første vers. Ja, fint første vers. Mm. Hvad kunne du godt lide ved det? Føler du, du er til eksamen eller eller andet lige nu? Ja, lidt. Og det, han prøver på at være lidt af den der... mumble-type her. Jeg synes, det er fedt, at han prøver det lidt. En ting, vi også tit snakker om, Mikey, det er det her med, hvad siger de i sangen, og hvad sker der i videoen? Og jeg er mega glad for at se, at de sidder og spiller Ludo. Mm-hmm. Det er sindssygt vigtigt. Det vi snakker om tusind. For det sker så tit, det der. Jeg gav mig red Nike-song, og så han på sort pumasko, sådan, hvad fuck laver du? Ja. Og det er fedt, om man så ser, han slår en sekser. Jeg så sekser på Instagram. Ja. Lad os høre videre, mand. Godt for det, jeg siger, oh, nu vil jeg også om det nu. Slår en sekser eneste gang, så vil det jo så være noget sjovt. Falske mennesker i mig over, hele vejen i sjov. Vi bliver afskrevet, jeg er svært flere mål, nu kender du, at jeg er der. Ingen falske, i min side er gæld. Det var kun det, kan ikke få tilbage. Jeg er falske mennesker i mig over, hele vejen i sjov. Vi bliver afskrevet, jeg er svært flere mål, nu kender du, at jeg er der. Ingen falske, i min side er gæld. Det var kun det, kan ikke få tilbage. Første single er blevet hit, altså glemme for det skidt. Hoppe på bittet som Super Mario, når Maria hopper på krokodiler. Er det med dem der tigger, gaga, og fuck om de snakker, ja. De punches på punches som alle, jeg rapper i hylden, der rammer. Havske jeg rammer, hvordan vil du nævne dig? Laver ghost, de kan ikke finde mig. Biffy, jeg skal blive skinner. Denne sound, den er ekstra, ja. Denne sound, den er ekstra. Hej. Det er i hvert fald tydeligt i videoen, at de bare har hygget sig. Og jeg er sikker på, at hvis man er med til at skyde video med de drenge her, så får man bare flækket af grin tusind gange. Det tror jeg virkelig også. I løbet af de timer, de sammen. Jeg tror, det er totalt chill, du ved. Ja, for helvede, mand. Og så synes jeg bare, at den her mufti trøje er mega fed. Jeg synes, den er smadret tracksuitet, han er på, er fucking fedt. Er det ikke rigtigt? Jo, iskoldt. Det ville fandme gerne have sådan et tracksuit der, mand. Ja. Det ser sindssygt fedt ud. Hvor er det fedt. Jeg elsker, når Super Mario bliver nævnt. Ja. Det er nemlig mega fedt, når vi også har sagt det. Ja, lige præcis. Og så, jeg vil sige, det her mummel noget her, det fortsætter virkelig. Og jeg er spændt på at høre, når man nu kommer til at snakke med folk, og jeg er spændt på at læse, hvad Danmarks fedeste kommentarfelt har at sige til mummel i dansk musik på den måde her. Fordi det har ikke været så udbredt mummel i dansk musik, nej, har det det? Nej, det vil jeg ikke sige. Nej. Det her, det er mumble rap. Ja, det er det. 100%. Og det er jo med vilje, at han mumler. Mm-hmm. Og hvad synes I om det? Skriv det. Danmarks bedste kommentarfelt. Let's go, man. Nå, vi skal høre sangen færdig. Yes. Vi skal nå, den er sang, den er ekstra. Ja. Den er sang, den er ekstra. Har det set godt, for det ikke siger uno. Nu vil jeg også om det lurer. Slår en sex hver eneste gang. Så mit liv er sjov, ender med sjov. Falske mennesker i Norge, hele vejen ikke svært i svært. Vi bliver afskrevet, jeg er svært flere mål, nu kender du, at jeg er der. Ingen falske, ja. Nu kender du, vi bliver afskrevet, jeg er svært flere. Han har flip-flops på igen. Ja. Han kører stilen. Det er først nu, jeg har lagt mærke til det. Hapski, du er bare en legende. Bliv ved med det, mand. Nå, det er ja, der er det. Ej, hvor er det fedt. Det er meget mere comfortable. Jeg synes, det er mega fedt at se, og Hapski, han skrev også på Instagram, at jeg i den sidste Iswild single havde overset en punchline, han havde skrevet til mig. Og det er jo det her med, at i lyden, reaktionsvideoen, jeg lavede sammen med Mike, der snakker vi om det her med, at det er for sindssygt at komme til en musikvideo, og så har man flipflops på, altså man kommer i sine slides, og så siger han det her med, på standard, der siger han, det synes flipflops er wavy som vand. Og det var skrevet på grund af den reaktionsvideo, og I kan selv se det lige her. Så shoutout Hapski! Ja, kæmpe skud til Hapski, det er for sindssygt. Det er virkelig en ære, det bliver nødt til at sige. Det er simpelthen for sindssygt. Nå, lad os lige høre bedre. Jeg blev helt fanget af det her flipflops igen, man. Ingen
vil sige igen. Du er guld af, kan ikke fuske på den der falske mennesker lige nu. Hele højden ikke så af, som jeg laver skar. Jeg er svært fem, og nu kender du, at jeg har dig. Ingen falske, I vil sige igen. Du er guld af, kan ikke fuske på den. Det var Hapski, Ludo, dansk mumble rap. Hvordan har I det med det derude? Jeg synes, det lyder godt, fordi at viben er rigtig god. Og jeg glæder mig til at høre den højt, ligesom jeg har fortalt før. Når man lytter til sangen og skal analysere den, så er der nogle andre ører, man bruger, frem for når man virkelig bare skal spille den mega højt, mens man spiller fodbold eller cykler eller whatever, du ved. Beatet var rigtig fedt, synes jeg. Jeg synes, at beatet mindede om et eller andet til jeg skulle til at sige til Jamaica, hvor jeg gerne vil have, at han snakker om noget mega seriøst. Det var i hvert fald den vibe, jeg fik. Men altså, jeg synes, det fungerer, og jeg håber, at den her single her fungerer for Hapski også, så den virkelig bare rammer ligesom de andre her. Ja, det var lige, hvad jeg havde at sige om den. Hvad siger du, Andreas? Du havde jo slet ikke hørt den før, jo. Nej, altså, jeg er faktisk enig med dig. Altså, jeg har ikke hørt nogen danske rapper mumle. Mhm. Så jeg tænker lidt, at det er måske den nye generation, der kommer til Danmark. Mm, det kunne faktisk godt være. Det kan sagtens være, ja. Ja, ja, altså, jeg havde hørt sangen før jo. Mm. Og jeg må ærligt indrømme, første gang jeg hørte den, der fandt jeg det lidt svært, at jeg skulle høre om mumlefest. Altså, jeg er også meget mærkelig, hvad det angår, fordi bare beatet er 2% højere end stemmen, så gider jeg ikke høre den. nu har jeg hørt den her sang 4-5 gange, og jeg kan bedre lide den nu faktisk, end jeg kunne til at starte med. Okay. Det fuckede mit hoved totalt, at jeg ikke forstod mange af de ord, han sagde til at starte med. Ja. Men altså, ja, jeg tror, den her kommer til at gro på mig. Altså, ligesom mange sange, man skal høre med et par gange, før man sådan virkelig kan sige, kan jeg lide den eller ej. Mm. Klart potentiale, I drenge, I for sindssyge, mega fedt Hapski med din første solotrack. Jeg tænker, en ting, jeg rigtig gerne vil sådan fremhæve til sidst, det var, at det var mega fedt at se, at omkring det her Ludo-bord, så står der egentlig bare en kande med te. Ja. Det synes jeg var mega fedt. Men det er også bare fordi, at jeg er blevet sådan en gammel prut, så jeg synes nogle gange, det er irriterende den måde, at alkohol og stoffer og sådan nogle ting bliver promotet. Ja. Så er det dejligt bare at se, at der står en kande te. Det er mega fedt. Vi hygger bare med drengene. Ja, vi har bare behov for en kop te. Vi har ikke brug for alt muligt andet. Nej, det er ikke noget med at fremhæve alt det andet. Så det var dejligt. Jeg tænker, det var alt for nu. Skud ud til hele holdet, og det var fedt at se bare den her sjove video. Det kan være, at der på kanalen kommer nogle gæster engang, men både på top 5, det har I jo set, og så også nogle reaktioner, og måske nogle mukbangs, og hvad ellers vi nu finder på. Ja. Pas på jer selv derude. Det var alt herfra. Der er der snit 94. Peace.